En hverdag, der hænger sammen. Vi tror på sammenhængende transportløsninger, der er enkle og fleksible. Vi tror på et tæt samspil mellem elbilens individuelle fleksibilitet og togets effektive rejseoplevelse. Vi tror på gennemtænkte løsninger, baseret på eksisterende og gennemtestet teknologi. Vi tror på sammenhængende transportløsninger, der er enkle og fleksible. Vi tror på bæredygtige løsninger, der kombinerer hensyn til miljø, klima og trængsel. Vi tror på handling frem for holdning. Vi tror på fremtiden.